stored. Plugins inserted. All data, hard and software checks complete. This sounds perfect. On with the show. Velkommen ombord. På et togt med Skoleskibet Danmark kan du finde ud af, om en karriere på et af handelsflådens skibe er noget for dig. Grundkurset varer i 20 uger, og det hele starter med 10 uger på et spændende togt på verdenshavene. Her kommer du til at være tæt sammen med 79 andre unge døgnet rundt. Efter 8 uger på værkstedsskole kan du kalde dig ubefaren skibsassistent, og med dette papir i hånden kan du få hyre på skibe, som har hele verden som arbejdsplads. Danmark er et gammelt skib, helt fra 1933. Det er et sejlskib, og man mærker med det samme alle handlinger på skibet, og om de er rigtige eller forkerte. Hvis ikke alle er med til at samarbejde på skibet, så sejler det bare ikke. Derfor er et sejlskib et spændende sted at uddanne sig. Bag det klassiske udseende gemmer der sig dog et topmoderne skib med alt den nyeste elektronik. Som elever kommer I til at bo tæt sammen. Om natten ligger I i hængekøjer på banjerne. Det har i mange hundrede år været søfolks foretrukne måde at sove på. På banjerne har I undervisning om dagen, og det er også her I spiser. En uddannelse på Skoleskibet Danmark giver dig en helt ny måde at se verden og dig selv på. Du lærer at blive god til at være sammen med mange andre mennesker og blive god til at lære. Besætningen fungerer også som undervisere ombord. De er alle uddannede søfolk og har sejlet i mange år. Derfor har de en viden, der smitter af, og det giver en levende undervisning. Skoleskibet Danmark er noget for dig, der har eventyr i blodet, og som tør prøve noget nyt. Det bedste ved turen med Danmark, det har været kammeratskab. Man bliver udviklet på så mange forskellige områder, og man får kendskab til en hel masse nye ting. Man lærer en masse nye ting. Hvis jeg skal fortælle noget om skoleskibet, så er det, at det er virkelig en fed oplevelse. Det er, man kan virkelig finde en ny side af sig selv. Og ja, hvis man vil det, så skal man på skoleskibet. Det skal man. Så får du ikke mere.